Vi skal på jagt i Brofeltet ved Holbæk. Tidlig morgen. Gitte og René steger vildsvin. Det skal bruges til frokost efter jagten. Brofeltet Skov ved Holbæk, det er den 8. december 2013. Det her er sådan meget typisk sådan start på en jagt. Hundene, der farer rundt forventningsfulde og begejstret for at skulle ud på jagt. Velkommen her til endnu en jagt i Brofeltet. Vi skyder i dag alt, hvad jagtloven tillader, undtagen vores råvild. Det er sådan, så vi starter med... Det er sådan, at når man laver en parole, som René laver nu, han nævner vi alt, hvad det hedder. Sikkerhed. Godt, at det er sjovt at gå på jagt, men det vigtigste er stadigvæk sikkerhed omkring det. Så handler det også om, hvad må man skyde, og hvad må man ikke skyde, og det kan godt variere meget. Der er selvfølgelig jagtloven, der er gældende, men derfor kan man jo godt på sin egen jagt have valgt at skåne nogle dyr. Og det har vi blandt andet her. For eksempel må vi ikke skyde råvildt i dag. Så parolen om morgenen her handler rigtig meget om sikkerhed, hvad der må afskydes. Og så bliver vi nu delt op i driver og i skytter. Vi er 20 jæger og cirka 10 hunde. Driver og hunde går mod første sort. Skytterne er op i vognen og kører mod sorterne. Tøffe hedder den gamle dame. Hun stod tidligere i en hestefold ved Lyngby. 8 år stod hun og glænede i folden. 500 kroner. Nyt batteri og lidt dieselstart har givet den gamle dame nyt liv. Nu tøffer hun rundt med jægerne i Brofeltet. Hvad er så tanken her? Så er det tanken, at der bliver drevet op fra højen og ned imod os. Nu bliver der blæst på. Jagten begyndt, og så... Jægerne er sat op på kæde her og skal prøve at ramme de fugle, der kommer hen over hovedet på os. Den gik ned. Ja, den fik. Der er gang i fasanerne. Der skydes. Her er de kamerabilleder fra Christians Havlbøsse. Oh!
Hundene samler fasanerne ind. De gør det godt. Altså, det regner lidt i dag. Vi har haft utrolig mange fugle her, og det er til trods for, at vi har haft storm og sådan noget. Og jeg er ikke bestand på fasanernes adfærd, men vi har haft der rigtig, rigtig mange fasaner. Til trods for, at det her det er den fjerde eller femte fælles jagt, vi har på stedet her. Eneste ulempe, det regner sådan, det her, når man som jeg har briller, at det er på jysk pænt træls. Regnen tager til. Driverne går op over næste bakke. Vi andre tøffer afsted. Hvad er de jager og fuglene heroppe? Ja, og går dernede og tager dem, som vi er ud over. Og så har vi jo skytter hele vejen herover på den anden side også, som tager dem, vi driver frem af. Og der var alligevel flere fugle derinde. Første antal. De trykker meget, meget de så længe som muligt? De sidder og trykker rigtig hårdt nu. På grund af vejret. Helt sikkert. Hunden er næsten helt henne, før de begynder at lette. Regnen bliver værre. Fotografen må opgive. Kameraet vil blive ødelagt. Jægerne og haglbøsserne lader sig ikke kue. Parade ved jagthytten. Jamen, lad os gøre det kort her i regnvejret. 22 fasaner og en hare. Flot resultat. Der er sat 150 fasaner ud. Nu er de 122 nedlagt. Normalt nedlægges 30% af udsatte fugle. Her er langt over halvdelen. Vi er meget tilfredse. Fasan passer. Werner Black gør det godt. Tak, Werner. Om et øjeblik spiser vi vildsvin og kartoffelsalat. En god jagtdag. Gå på held. Tak for i dag.